down, 2 to go. I dag er det SønderjyskE's tur til at komme under lupen. Og bak. I dag skal vi snakke deres svingende præstationer. Vi skal snakke deres skader. Vi skal snakke Dan Simon. Vi skal snakke kaos på kassen. Og ja, lad os tage dem fra toppen. De svingende præstationer i orange. Ja, det har været en atypisk SønderjyskE sæson, tænker jeg. De er ikke dominerende i grundspillet, som de har for vane at være. Og det ligger der en masse ting til grund for, som vi skal berøre senere. Men summa summarum er, at de i skrivende stund ligger nummer 4. Og derfor er en del af toppen, men alt andet lige må det være en blød sæson set i deres øjne. De har ikke leveret, som de gerne vil, det er jeg sikker på. Det tror jeg, du er ret i, og ja, som du siger, lige nu ligger de pt. Ligger de 4, de tabte til... Ja, de tabte senere til Odense. Til Odense, og kan blive overhældet af Gentofte i deres næste kamp mod Esbjerg. Men altså, en del af det her, man siger jo tit i fodbold, at man må ikke pive over skader, og at det kan være, selvom der er mange trænere, der sikkert gerne vil bruge det som en undskyldning for svingende præstationer, men SønderjyskE, de har været meget plade af skader. Altså, det har de. Jeg kan huske allerede inden, altså i optakten, der var de nødt til at aflyse en træningskamp mod Frederikshavn, fordi de var ramt af skader. De havde sådan to back-to-back-kamp mod træningskampe mod Frederikshavn, hvor de blev nødt til at aflyse den. De spillede den i Frederikshavn, men blev nødt til at aflyse den i Vojens, ikke? Og så det har været hårdt for dem. Ja, ja. Jamen altså, skader kan jo slå... kan slå alt ihjel, kan man sige, ikke? Og ja, som du indledte med, altså skader skal ikke være en undskyldning, men skader kan godt være en forklaring, forstået på den måde, at de har jo haft ufatteligt mange skader henover den her sæson, ikke? Vi tjekkede her for lidt tid siden. De har 30 spillere, har de haft i brug bare i Metalligaen. Det er måske i hvert fald 5-6-7 stykker over det ønskede og over... Og normalen, altså de indledte jo med at have tre backs ude, ikke? Tyler Gotto. Ja, de havde næsten ikke, ja. Tyler Gotto og Niklas Edman og Rasmus Nielsen, ja. Og Rasmus Nielsen lige præcis. Og ja, den ene er skadet endnu. Ja. Og så har der været på målmandsposten, har der også været en del rotation, det kommer vi hen til senere. Så alt i alt må man jo sige, at hvis det skadescenarie var gået ud over ret mange andre hold, havde man måske nok set en større reaktion på det, altså forstået på den måde, at de ligger stadig nummer 4. Mm. De er stadigvæk et godt ishockeyhold, på trods af alle de ting, som har talt imod dem her. Men lige uden at vi skal bevæge os alt for langt ud af en tangent, fordi nu skal det handle om SønderjyskE. Jeg synes, vi har set mange skader den her sæson. Altså på Rødovre havde deres begge første mål, men ude med skader. SønderjyskE har haft, godt nok på forskellige tidspunkter, men de har Kasper Krog ude nu. Mm-hmm. De har haft hvad hedder han, Myllykoski ude også. Mm-hmm. Der har været mange skader sådan rundt om ind over ligaen, synes jeg. Altså det har været et voldsomt problem i år, eller er det bare mig, der... Nej, der har der været mange skader, men jeg tror ikke, at det er noget, du som sådan skal lægge noget i. Altså nu kommer der så de her, eller der bliver indført de her fleksible bander, som så formentlig kan afhjælpe noget af det. Men jeg tror simpelthen måske bare, det er et spørgsmål om, at ishockeyen i Danmark er blevet rykket på et højere niveau, hvor man så også samtidig kommer mere til skade, altså forstået på den måde, at det er mere fysisk, og der er større individualister, som kan nogle ting på egen hånd, og køre zigzag igennem, og de er måske ikke bygget til, at der kommer en 110 kilos bak, og brager ind i ham, altså så gør det bare mere ondt. Så jeg tror, tillader mig at tro, at det er et spørgsmål om tilfældigheder, at det lige netop i den her sæson har været så grædt for flere hold, men SønderjyskE især. Ja, jamen det gør, hvad du ret. Jeg synes bare, at jeg synes, når man ser i bagspejlet på den her sæson, så har der været mange skader. Det har der også. Mange skader. Herlev har også været ramt af nogen, specielt i starten. Og
Jeg håber, at det må tilskrives sundt ud. Det er selvfølgelig ikke, fordi der er nogen, der skader folk med vilje. Så det, selvfølgelig er det, det er ikke det, jeg er ude i, men det er bare, at jeg synes, det er pudsigt. Det er pudsigt, ja, absolut. Men jeg tror, det er et spørgsmål om, at der simpelthen bare bliver gået mere til den. Altså, at spillerne er bedre, så man skal ligesom, altså, det er ikke nok bare lige at gå over og markere sådan der, hvis du gerne vil sætte det respekt. Der skal du altså takle igennem. Men er det så, uden at vi så bevæger os alt for langt ud af en tangent, men er det så kombinationen af, at det er blevet hårdere, der er mange spillere, der har arbejdet ved siden af, altså det er ikke en fuldtidsprofessionel liga, men er det næste skridt, der... Ja, hvis vi skal videre og på et højere niveau, så ja, så skal det jo være en fuldtidsprofessionel liga. Det er der også mange, der er, og jeg tror ikke som sådan, altså Sønderjysk er det jo. Ja. Så der kan man i hvert fald ikke tilskrive skader, at de har været på arbejde først. Ikke? Mm. Det kan man ikke, men altså det er jo ganske kort, det er jo næste skridt for, at vi bliver endnu bedre. Man skal måske overveje at kigge på sundhedssektoren i diverse klubber måske. Mm. Altså ligesom man gjorde i fodbold for nogle år siden, hvor man nærmest oprustede organisationerne med nærmest at have, selvfølgelig overdrevet, men nogle af dem har jo eget hospital nærmest, ikke? Eller i hvert fald mindre lægeklinikker. Måske man skulle overveje og opgradere sundhedssektoren rundt omkring klubberne. Det kunne være, at man kunne fange noget af det der. Men det er jo så det, og spørgsmålet er, hvor man skal bruge, når vi er i den situation, vi er med ishockey i Danmark, hvor skal man bruge sine penge? Skal man bruge dem på en ekstra spiller, eller skal man bruge det på noget ude? Og det er en længere historie, eller en længere strategisk... Vi kan i hvert fald ikke svare på det. Lige præcis, så det må være klubbernes individuelle prioritering, hvordan de har tænkt sig at gøre det her. Yes. Tilbage til Sønderjyske. De havde nogle skader, katastrofalt start, men... Så havde de jo så også en mand i boksen, som har prøvet det her før. Altså, det, jo jo. Han kommer også i stormvær, ikke? Ja, det gjorde han lige pludselig. Altså, ja. det er sjovt, fordi det er hans fjerde sæson, han er i gang med. Han har vundet mesterskabet med dem to gange. Mm-hmm. Og alligevel, så vi snakkede om det der, da vi havde Esbjerg-programmet også. At selvom Esbjerg var i stormvær, så hørte man ikke om at Mark Petersen han skulle ud. Mm. Der var nogle højtlydende djungletrummer, der havde smidt Simon ud af boksen i Vojens, ikke? Ja, det var der i hvert fald. Det var noget, at Stormvær, han kom ud i det og var presset fra flere sider. I hvert fald, af hvad man kan forstå det herovre på den her side af Storebælt. Så var han en presset mand, men han redde jo igennem, kan man sige, og står der endnu. Mm. Man kan jo så omvendt sige, at man hørte jo ikke noget fra jeg har i hvert fald ikke hørt noget som fra Sønderjyske organisationen, som jo hans arbejdsgiver, ikke? Ja. Altså det var fans, det var medier, hist og pist, som stiller spørgsmål sammen med det, ikke? Men altså, ja, altså han står der endnu, og han har jo, altså måske er de simpelthen bare sejret sig selv ihjel. Altså, man må sige, siden de to navnet Sønderjyske i hvert fald, så... har det nærmest været lige medaljer i rigtig mange sæsoner, ikke? Og møder man så modstand over en længere periode, jamen så kan man måske godt blive lidt forvent. Altså vi bor på Sjælland, vi har ikke rigtig prøvet det der, som i hvert fald, det er i hvert fald længe siden. Det er mange år siden, ja, der har været finaler herovre. Ja, lige præcis. Så det kan jo simpelthen bare være et groft ord, måske en lille smule forkælelse. Altså at man er vant til at vinde, og så gør man det ikke, og altså, hvor skal man skyde skylden hen? Det er jo, altså, det er, i alle sportsgrene er det jo træneren, der i første omgang står for skud, ikke? Fordi hvis det ikke spiller for holdet, så fyrer man træneren. Mm. Men altså, det er dygtigt arbejde og blive ved og tro på de idéer, man selv som træner har. Og stå igennem den modvind, der var. Og altså, ja, hey, han kan jo... principielt set stadig nå at vinde det hele. Ja, ja, de kan jo have hjemmebanen allerede i kvartfinalen. Ja, ja. Altså, og det er, det synes jeg faktisk også, at det der er mest imponerende ved den Simon, det er, at man kan, der er mange, der har mange forskellige meninger omkring ham, men han tror på det, han laver. Og der er ikke, der er det gør han, og han der er ikke noget pis, og der er ikke nogen, der skal komme og fortælle ham. Præcis, der er nemlig ikke noget pis, og der er, altså hjemme hos mig kalder min bedre halvdel ham for the fuckman. Altså, det, jeg tror ikke siden
Brad Gratton, at der er blevet sagt flere gange fuck, når man er nede i periodepauserne. Nu så jeg så senere til kampen mod Odense, hvor de også var nede i omklædningsrummet, der var det kun én gang. Mm. Så der han har måske lagt det sådan lidt af hylden, men der var ikke nogen, der var i tvivl om, hvad det var, han gerne ville opnå, da han lige holdt sit lille 2-minutters taktiske oplæg mellem første og anden periode. Mm. Så man kan jo ikke sige det, fordi han mangler noget kommunikativt, i hvert fald. Der er ingen af tvivl om, hvad vi går. Det er jo så bare et spørgsmål, om man vil gå med, ja, kan man sige. Og ja, hey, de kan stadigvæk noget ind. Ja, lige præcis. Og det er jo ikke nu, den føromtalte kamp mod Odense. Altså, nu tabte de den så, men det var ikke... Altså, havde Danny Hopp scoret på den der, så... Hvad var det, Martin Skrucinski? Han kaldte den, var det den største afbrænder i alle ligaer i hele verden? Eller? Ja, det tror jeg også, han er ret i. Altså, det var helt vildt. Altså, jeg kan ikke stå på skøjter eller noget som helst. Jeg er ret sikker på, så jeg kunne få den ind over. Og du skulle lige nå frem til pucken også, Bok. Min 8-årige datter, der rent faktisk spiller i ishockey, kunne godt have fået den. Det var en stor chance, og ja, det er da sjovt at sidde og grine af nu. Mm. Måske ikke så sjovt over i Vojens og omegn at sidde. Og se tilbage på den efter et nederlag, i hvert fald, nu kan man så sige, det er stadigvæk grundspil, og så meget betyder det måske ikke, men ja, altså, en kæmpe chance, og en vanvittig situation, at han ikke får men det, der skal, for sat den ind. Ja, ja, lige præcis. Ja, men det, der er sjovt, det er, det var tidligere på sæson, hvor jeg kan huske, at Thomas Belling, han lavede en man til. Altså, han skulle bare sætte, der var helt fri mål, han skulle sætte bladet på. Ja, ja. Og så røg den ind i mål, men i stedet for røg den ved siden af, ikke? Altså, ja, det er jo den slags ting, der sker, ikke? Nogle gange bouncer det ud, men det kan jo så også være en af forklaringerne på, hvorfor at Sønderjyske ikke efter vanlig standard bare har trumlet ud af, som de plejer for de foregående sæsoner. Mm. Men at der er en masse skader, der er det her stolpe ud, altså, ja, hvor at nogle gange rammer pungen, altså bare ved siden af uforklarlige årsager, og han ser jo også selv til Hockey Night i tv-kampen der, at de ni næste forsøg, hvor jeg får på den måde, der ligger den inde i ruten. Det er så der, jeg tænker lidt. Altså, han skulle nok have sagt 99. Det skulle han, eller måske lidt højere, ikke? Fordi 9 ud af 10, det er kun 90%. Ja. Jeg håber, at han er mere kapabel, end at kunne score på 90% af den slags chancer. Det er han jo så også. Altså, han har lavet masser af point i Metallicaen, så nu kan vi jo godt sidde og mundre os lidt. Men ja, altså, så du held. Det er jo ikke et spørgsmål om... Var det kamp 1, så kunne det godt være, at han måske var blevet... Det kunne godt være, han ikke havde taget det helt ligesom. Ja, ja, hvis han ikke havde haft den ballast, han ligesom har vist den over sæsonen, så kunne det godt være, at man måske havde stillet større spørgsmål sammen ved ham, men ja, altså, en sjov situation, og den kommer han formentlig nok aldrig nogensinde til at opleve. Nej, lige præcis, og han kommer sandsynligvis nok til at høre. Det gør han. Altså, jeg er ret sikker på, at der findes et bødekassesystem, også i Vojens. Og der er ret sikker på, at der som udeblivelse fra kampen er måske nok den dyreste, men derefter brænde en gigachance. Det er nok en, han kommer til at kunne mærke lidt på penge på. Den havde bare Danny Hopps for nu af. Den, ja. The Danny article. The Danny article. Ja. Bare ud over alt det her med deres skader og alle de her forskellige ting, så de har også haft noget kaos inde på kassen. Vi var inde på det, da Rødovre havde det også. Altså, de havde 4 målmænd i spil. Det, ja, har de også haft i Vojens. Det har de også haft, ja. Ja, den ene er vist ikke engang rigtig målmand, ikke? Jo, det er lidt sjovt, at de lånte jo en bakke i et eller andet Odense Athletic. Ja, eller en amatørspiller. Det var også en spøjtsituation. Jeg vil lige præcis, og fedt det med det her gimmick med, at de så sendte en... Ja, en kasse øl i leje. Ja, de sendte jo en faktura på 3 kasse øl. Nå, ja, det og så var Sønderjysk jo selv ud og sige, at hernede, selvom det er Sønderjylland, så regner vi altså også med moms hernede, så I får 4 kasse øl. Det er jo spøjs situationer. Ja, ja. Og det der skete, det er jo, at jeg tror nok, han hentede 4 eller 5, de havde en sejr og en overtid, som de tabte, mener. Det endte med at være 2 klokkeklare nederlag. Ja. Men altså, selvfølgelig ved de jo også, hvem manden er, kan man sige. Ja, han har altså, stået på mål i understrækkerne. Så det er jo ikke bare, hvem er ledig, hvem kan. Det er ikke ham, der går og fejrer op på tribunen. Nej, nej, præcis. Men hvis vi vender tilbage til dem, som man måske rent faktisk forventer noget af, Mylikoski og Kasper Krog, så har det jo i hvert fald... Nu er det jo dem, der er tilbage. De havde så også Robin Rahm ind over. Ja. Men altså, det er jo i hvert fald en situation, de skal have løst. Altså, nu sidder vi her transfervinduet sidste dag. Mm. Og med en Myllykoski, som ikke er i den form, han gerne vil være. Og som Kasper Kroger skadet. Som,
som Sønderjyske gerne vil have, Kasper Kroh, der er skadet, ikke? Så havde man Robin Rahm inden, ham må man så ikke hente tilbage igen. Det kan jeg ikke forstå. Hvorfor? Nå, altså, det gik jo. Jamen, men det gik jo simpelthen fint. En regelsæt, at man ikke må. Jo, det er rigtigt. Ja, man ikke må hive ham tilbage. Mm. Hvorfor lader man ham gå i første? Altså, det gik jo. I den her sæson, med den her sæson briller på, gik det jo stabilt, da de havde ham på kassen. Ja, altså, det kan der jo være mange faktorer til. Altså, de har jo en anden mand, som kommer tilbage fra uge 20 og alle de her forskellige ting. Ja, og havde haft stor succes. Det er ikke, så tænker man, vi har en målmand, vi ved, hvad kan. Altså, Myllykoski, vi har den dygtige unge backupkeeper, som også kan i tilfælde af, at Myllykoski ikke kan spille. Så på det sæt, må man jo sige, at de var glimrende garderet, og så havde de jo så en gut i Odense, de kunne ringe til, hvis de knivede. Ja, lige præcis. Det er nok billigere, end det har kostet at have Rahm ind over. Men må det ikke, at der er nogle telefoner, som, men hvis de skulle som er inden for rækkevidde. Det er fem målmænd, de har kørt ind over. Jo. Men nu nærmer vi os også der, hvor det begynder at gælde, ikke? Og man kan jo ikke. Altså nu ved jeg ikke, hvor skadet Kasper Kroh er, om han forventes at komme tilbage, ikke? Men altså faktum er jo i hvert fald, at man skal gå i slutspil med to målmænd, som er klar, og det har de ikke. Men altså Myllykoski, jo, jeg er enig med dig i den tv-kamp, der var mod Odense, han så ikke alt for skarp ud. Og, nej, det synes jeg ikke. Men det er bare ikke i forhold til, hvad man har set ham for i hvert fald. Hvad gør man så, hvis når og Kasper Kroh så kommer tilbage, man henter en ny, så har du tre målmænd. Sætter du Kasper Kroh af? Det ved jeg. Er det Myllykoski, du sætter af? Eller henter du en decideret backupkeeper, siger, hvor vi skal bruge dig, når det er, at Ja. Nej, jeg ved ikke, hvad de gør. Jeg kan kun fortælle, hvad mit eget lille hockeymanager vil sige. Og den vil sige, at man henter en, der kan stå på mål fra start. Fra nu og slutspil ud, hvis det er, at der ikke er noget på de andre. Jeg siger ikke, at Myllykoski skal sættes af. Jeg siger bare, at jeg vil hente en, som jeg vil være tryg ved at starte fra nu til sæsonen var slut. Og så måtte man sætte sig ned og i Kasper Kroghs tilfælde og sige, hej Kasper, situationen er den og den. Det er ikke fordi, vi ikke tror på dig i fremtiden. Bum, bum, bum. Men resten af den her sæson, ser sådan her ud. Sådan er det. Ja. Det er jeg ret sikker på, at han ville kunne forstå, hvis det blev forklaret på den rette måde. Og så har man jo så to målmænd, som er klar, altså fortsat at Myllykoski ville være det. Og hvis så en af dem skulle gå ned, så behøvede man ikke ringe til Odense, så havde man Kasper Kroh. Kasper Kroh, ja. Det tror jeg ikke. Så jeg vil hente en, som man ville være tryg med at sætte på mål mod Gentofte på fredag. Men hvad gør man så? Henter man en helt ny udefra, eller tager man en af dem, som render rundt her i forvejen? Altså, der er jo en Jon Lee, der har været før. Altså Rødovre har holdt lidt udsalg i forbindelse med de resterende kampe. Det skal jeg simpelthen ikke gøre mig klog på. Jeg vil. Men ville det ikke være smartest? En spiller, der kender ligaen, der er også en Moshe i Herlev, som egentlig har stået okay. Altså. Jo. Det er der mange faktorer, der spiller ind der. Det ved jeg sådan set ikke. Hvad mit managerhold ville gøre. De ville måske nok vælge den, der var bedst, men billigst, fordi jeg havde sikkert smidt alle pengene efter en god center. Ja. Så det er derfor, vi aldrig vinder mest. Det er derfor, vi sidder her. Ja. Så det ved jeg sådan set ikke. Jeg kan da godt se, det er en god idé at have en mand ind, der kender ligaen. På den anden side, så kender modstanderne også sammen. Mm. Altså, så de ved måske godt, hvor. Lad os sige, de hentede Evan Mosher, så ved de jo godt, hvor hans svaghed er. De vil også vide, hvor Jon Lee Olsens eller Chris Kovacs' svaghed er. Så det er lidt midt i Madonna, synes jeg. Men, jeg vil måske nok gå ud. Du vil gå ud? Ja, det vil jeg. Rumsdag havde jo lidt, jeg vil ikke sige, det indkøringsvanskeligheder, men der var lidt svingende præstationer fra Taki, da han kom ind op i Rumsdag, synes jeg. Altså, det var ikke. Nej, jeg synes, han lukkede rimelig godt ned. Selvfølgelig vil der være nogle. Altså, der er jo nogle kommunikations-issues. Ja, det er klart, men det vil der jo være, uanset om de kender ligaen eller ej. Jo, men der er jo stadigvæk, altså lad os tage en Moshe, eller en Kaswarovski, eller en Jon Lee. De ved godt, hvem det er, de skal holde øje med for Gentofte. De ved også godt, hvem de skal holde øje med for Rungsted, eller hvem de nu får i et slutspil. Altså, de ved godt, hvor de kan kigge hen. Det har du ret i. Og de kender alle, altså en ny målmand,
en spritny målmand, når ikke at spille mod de andre hold. Altså, fordi der er et par gamle tilbage, så de når ikke at prøve alle andre ni hold af. Nej, det er 7 af dem, der skal med. Hvis man ser det som fordel, så vil man selvfølgelig hente indenfra. Mm. Så det, ja. Jeg er ret sikker på, at der er i hvert fald en ny målmand på brættet i Vojens omegn, om det så materialiserer sig ud i en signing. Det skal jeg selvfølgelig ikke kunne sige, men jeg er ret sikker på, at det er det, der bliver snakket om. Men det er alt det ved vi faktisk allerede i... Det ved vi i aften. Det ved vi i aften, ja, fordi at transfervinduet lukker i dag. Og jeg tror, vi lukker Sønderjyske her. Ja, lad os gøre det. Vi siger tak, fordi I så med. Og så næste gang, der mangler vi kun én klub, og det er Odense.